Louise Wilde lidt heldig med at få den med sig. Det er til gengæld godt, den måde hun finder Borby på. Og så ender det altså med et selvmål her. Emilie Byrnak, den tidligere Brøndby-spiller, der kommer til at sende bolden ind i eget net i sidste uge. Der var det et selvmål, der hjalp dem til sejr mod HB Køge her. Er det en af deres egne, der uheldigt bringer Brøndby front? Ja, det er lidt samme mål, som de egentlig ender med at score mod HB Køge i seneste weekend. Og så kom der altså hul på den her Right to Dream Park hylde. Første gang i sæsonen, at et udehold scorer. Ja, det kan man jo så diskutere. Det er, hvor meget de gør det. Det er hjemmeholdet, der scorer. Men problemet er, at det er i eget net. Det er jo en god afslutning ind via stolpen. Problemet er, at den kommer fra en Nordsjællandsspiller. Men en af de få gange, hvor vi ser et Brøndby-hold, der lykkes med at spille sig igennem, Teresa. Og så bliver det farligt. Ja, men... Ja, her går de så med den direkte variant, og det er også en bold, der finder Cecilie Larsen. Kommer forbi tavlen, så skal hun have den ind foran til Anna Walter, der ikke får afsluttet ordentligt i første omgang. Men her kommer Karen Lindebjerg og forløser FC Nordsjælland, der svarer hurtigt tilbage her i anden halvleg. Lige præcis den start, de kunne have ønsket sig hjemmeholdet fra Farum. Det lignede ellers, at chancen var løbet ud i sanden for Chris Sargent og company. Men i sidste ende, så ender det altså med en udligning fra FC Nordsjælland. At der er mange personlige fejl, der sker her, der giver FC Nordsjælland af to omgange kæmpe mulighed for at score her. Jeg synes, Julie Tavlo bliver fuldstændig sat af skudfinden. Hun må aldrig invitere dem ind i banen igen. Og så selvfølgelig til deres held, FC Nordsjælland, Anna Walter, der kikser, for det er jo en kæmpe mulighed, hun faktisk får her. Jeg ved ikke, om hun lige får et lille puff. Så i anden omgang, så er det altså, jeg tror, det er Julie Tavlo, der får serveret bolden for Lindebjerg. Det er der, hun skal ind og være involverende, og det samme selvfølgelig med Nanna Christiansen. Spørgsmålet er, om det bliver dem på banen her, hvor vi ser en genial aflevering fra Hashimi. Og så er det Bukberg, der lopper den ind. Helt forrygende scoring. Og det er indskifteren Dan Hashimi, der sætter det op med en af sæsonens bedste detaljer i gensidig kvindeliga. Den assist kan ende med at blive et mesterskab værd for Brøndby, der nu er foran igen. Jeg synes helt sikkert, at Dan Hashimi har været totalt kampafgørende for Brøndby lige nu. Den ændring, der er sket på det hold, efter hun er kommet ind, den er virkelig bemærkelsesværdig. Og den her detalje, den kan vi vist godt nyde en gang til. Hold nu op, hvor er det flot lavet. Godt løb af Cecilie Bukberg. God timing, men sikkert et overblik. Ja, man får altid lyst til at bruge et Laudrups glop som reference. Det her er jo ikke noget med kig væk eller noget. Det er et chip, hvor hun går dybt i bolden. Det er jo nærmest noget, der kommer fra golfbanen. Kassen. Unge Flor Højer, der kom ind og viste fine smagsprøver på hendes talent. Her skal vi lige se, om Alma Ågaard kan skabe noget. Stor chance. Valder, så har vi endnu engang udligningen. Og hun løber straks ned og henter bolden. Alma Ågaard og Nordsjælland holdet sprinter tilbage. De vil have mere. Og lige pludselig, så får Brøndby forpurret deres sejrsplan her i Farum. Det kommer lidt ud af ingenting, føler man. Lige pludselig, så er der bare plads i feltet. Ja, det er en masse klumpspil, der egentlig gør det, men jeg kan ikke se, at det Camilla Carlsen, der... Nej, det er det ikke. Det er Silje Simonsen, der fuldstændig satser, der gør hendes spillere over i siden. De bliver helt fri. Nå, en sidste chance. Forsøger det lange udspark op mod Walter. Bliver puffet lidt ud af balance. Oha, den har Hashimi luret, kommer forbi her. Så spørgsmålet om de får det, Brøndby. Det gør de! De stjæler det til allersidst. Og det er den helt store profil, der sender mesterskabet med kurs mod Vestegnen her i en voldsomt underholdende topkamp. Hold nu ferie. Hvor er det sindssygt, det her vi er vidne til. Shit, må man sige det. Det ved jeg ikke engang, men jeg er fuldstændig i chok. Og hold nu op. Altså de sidste, den her anden halvleg, den kan jo gå direkte i historiebøgerne. Fire scoringer den sidste her i aller sidste sekund nærmest. En fremlægning, og så er det Brunholt og FC Nordsjælland forsvaret, der går fejl af hinanden. Tavlo med saven, de er simpelthen ikke afstemt, og så er det Hashimi, den tidligere Nordsjælland-spiller, der stjæler det hele for Brøndby.